Selvom mor synes jeg ikke skulle møde ham i dag, vil jeg gøre det alligevel. Jamen mor må forstå, at jeg har min egen smag, og den må jeg have helt for mig selv. Nu må jeg skynde mig, for jeg har forstået, hvis jeg kommer bare lidt for sent, så er han gået. Augustin venter aldrig på en pige, tværtimod. Han er flot, kysser godt, alle ligger for hans fod. Hent mig dit, ring mig dat, jo som diktator er han fin. Håber jeg dog elsker Augustin. Kære mor, du skal slet ikke vente på, at jeg kommer hjem før klokken 12 i nat. Husk dog på, at jeg bliver 22 nu til mig, og skal møde min elskede skat. Undskyld jeg nu for sådan ud af døren. Åh nej, se nu der, der gik en maske uforsøren. Augustin venter aldrig på en pige, tværtimod. Han er flot, kysser godt, alle ligger for hans fod. Hent mig dit, ring mig dat, jo som diktator er han fin. Åh, hvor jeg dog elsker Augustin. Tænk, nu står han og venter, og jeg er ikke klar. Når jeg kommer, er han sikkert gået. Og så finder han hurtigt en anden, hvad vi har. Hvem der bare kunne give mig et råd. Tit er det sådan, at det man helst vil have, det er så aldeles uopnåeligt. Ak ja, Augustin venter aldrig på en pige, tværtimod. Han er flot, kysser godt, alle ligger for hans fod. Tænk hvis jeg nu en dag får lov at sige, han er min. Ak du lieber, lieber Augustin.